Vi bliver nødt til at lukke skolen, når dette skoleår er omme. Er du fucking læ? Ikke med svinekød kantine! Vi skal bare opføre os ordentligt, og så kan skolen reddes. Vi skal være søde på alle. Umuligt, jeg skal være søde over for Torben. Han er så grim, mine øjne, de sviger, når jeg ser på ham. Kan vi ikke komme i gang med tiden? Jeg lader være med at tale så højt, G. Du afbryder vores samtale.